Kære alle sammen, velkommen til Skovmøllen her i Aarhus. Jeg håber, vi får nogle gode timer sammen, nyder de smukke omgivelser og den gode mad. Skål alle sammen, og velkommen. Tak. Det er nogle gode drenge, Kanal 9 har her. Det er hyggeligt selskab. Vi har vel været halvstive nogle gange, hvor jeg har stjålet hans briller og drillet ham lidt. Michael er jo den hårde chef, som så virker rablet ind i alligevel. Der er ingen tvivl om, at Hobro har vidst, at de kunne gøre det igen. Dem smaskede vi sidste gang. Hvis vi går ud og leverer sådan en indsats, så kan vi slå dem igen. Ja, men det er første gang i en periode, at de har ligget så højt i presset fra starten af. Ja, bortset fra, at de gjorde det så også sidst mod os. Og det er det, der irriterer mig, det er, at vi ikke har lært af den kamp. I ser gode ud. I bliver ved med at vinde, og de der kampe, hvor I er dårlige, så vinder I alligevel. Ja, det er rigtigt. Som rigtig godt tegn. Ja, det er fint. Hvordan har man det så? I den situation. Man har jo den der i baghovedet for sidste år. Ja, der bliver i hvert fald ikke meldt noget ud nu her. Og så skal jeg lige bede dig at række mig en fisk. En fisk? Der står lige ved siden af. Jeg tager en først. Jamen, jeg tror, at Glens bedste beslutning er, at han har ladt Pione sidste år spille. Det tror jeg er, at vi ikke har lavet nogen nye beslutninger. Da vi gik på sommerferie, der havde vi selvfølgelig en enorm skuffelse med i bagagen. Og ofte, når man går på sommerferie med sådan en snitter, så føler man trang til at ændre noget, for ligesom ikke at komme i den samme situation igen. Og der valgte vi at være vedholdende og holde fast i det, vi kunne. Og ikke mindst videreudvikle det, vi kunne, til at blive endnu bedre. Det, der skete derovre sidste år, har været forfærdeligt og kæmpe, kæmpe nederlag for alt og alle. Det er jo ingen selvfølge, at man kommer op på hesten efter den nedtur der. Så et eller andet må du arbejde med, men selv har du ikke det? Selvfølgelig har vi snakket om det. Vi har tur at snakke åbent og ærligt omkring de ting, der gik galt. Men samtidig håber jeg på, at det fundament, der var skabt også før, at vi fik den skuffelse, jamen det har jo bygget på den kultur, der har været. Og hvis kulturen er stærk, så er det ikke så mange ting, man skal gøre. Et er, at vi havde en god opstart, hvor vi vandt nogle træningskampe. Men da vi skulle bryde Brøndby i første kamp, så vidste jeg også, at det var først der, det startede. Så er du heldig med en nem start. Ja. Så tager vi i Aalborg, hvor vi så er status quo, ikke? Og så vinder vi hjemme over Randers 3-1, efter vi er bagud 1-0 i halvleg. Og derfra, jamen, så har vi ikke set os tilbage. Og der må man sige, der har han jo ordet i sin magt, fordi det netop er gået godt, og det kører for lykkelige Glenn. Du har også fået nogle vindertyper ind. De kan sluge en skuffelse og så komme videre. Men jeg tror også endnu mere til det, som du tænker på, er vel også den kultur, som der er blevet bygget op gennem akademiet. Ja, vi vil gerne udvikle, og vi vil også gerne udvikle op mod en bestemt stil, men vi er ikke så romantiske, at det kun handler om spillestilen og udtryk. Det handler om, at vi vil vinde. Også fordi vi er jo et udviklingsliga, hvor vi skal uddanne, og ikke mindst i en klub som min, mange unge spillere til udlandet. Vi kan jo se, der kun er 15% sådan cirka af vores danske spillere i udlandet, der spiller fast på deres klubhold. Og det tror jeg ikke på, fordi de er dårlige til at spille fodbold. Det tror jeg simpelthen på, fordi de ikke er vant til, at der bliver stillet store nok krav i hverdagen til, at de skal vinde, og de skal vinde for hver en pris. Vi er ikke i dansk fodbold nogle pæne drenge. Altså, vi kan også godt gå til den, og det synes jeg, der også er nogle hold, som ikke spiller europæisk fodbold, som har vist. Vi så jo med Brøndby, da de mødte Hobro. Der så vi jo også, hvordan det er med spillere, som måske i forhold til Brøndby-spillere ikke har navne, men sætter sig igennem. Der er nogle etiske og nogle moralske overvejelser og diskussioner lige omkring det der. Men hvis der er en dansker, der begynder at lave et eller andet tricks, så er det rødt kort eller straffespark, fordi han gør det så klodset. Fordi når vi i Danmark forsøger at gøre det, så ser det klodset ud og dumt ud. Vi kan simpelthen ikke gøre det, for det ligger ikke latent i talentudviklingen at gøre det. Og det er det, vi skal lære på den mest hensigtsmæssige måde, mens vi stadigvæk spiller inden for spillets regler og rammer. For selvfølgelig skal vi som repræsentanter for sporten være fair og repræsentere sporten på færdig vis. Jeg tror, deres største sats det har været at hente Daniel Akker hjem. De får jo det største navn overhovedet muligt til dansk fodbold. Jeg tror måske salget af Mackie nok er det, der falder mig ind der. Da Palermo kom på banen, der var det egentlig ret tydeligt for mig meget hurtigt, at det var nok af de klubber, der var på banen der, hvor vi kunne tjene flest penge. Da jeg spurgte Simon, om han var interesseret i at komme til Palermo, og han sagde, at det var han, jamen så kunne vi skubbe alt det andet væk, og så måtte vi i gang med dem. Og der er jo en grund til, at de der godfarede film, de er lavet nede i, nede i Italien. Ja, det var et meget skummelt forløb, kan man vist roligt sige. Med nogle mennesker, der udvandrede og smækkede med døre og truede mig. Og selvfølgelig også sagde, hvis ikke vi sagde ja til et bud nu, så,
så blev det ikke til noget. De kom igen og igen og igen, og det steg med 50.000 euro hver gang. Jeg synes jo ikke, det er et sats. Altså, det er et godt købmandskab. Det var måske dobbelt op, en god økonomisk selvfølgelig, men måske også en tilpasning af holdet til det, de gerne vil. De kan lov at spille nogle kampe i forretningsøje med. Altså, det har ikke været sådan, at du ved, han er foretrukket eller sådan noget på baggrund af, at han skulle sælges. Nej. Men det vil jeg da godt sige, det er jo ikke unormalt, at man tænker på den måde. Fordi det er nemt nok at købe spillere jo. Det er meget svært at sælge dem, og der skal vi udvikle os. Hvordan vil du gøre det? Vil du så gøre det samråd med træneren, eller hvad? Hvis man som sportsdirektør, det ved du også, alle begynder at blande sig i, hvem der skal spille i weekenderne og sådan noget, så er du ude på et skråplan, ikke? Det skal jo være en fælles forståelse for, at man ikke bare træner kan række hånden op og sige, jeg vil gerne have og have og have. Man må også yde. Jeg synes, Per, han rammer et punkt, som man godt kan, hvor vi i Danmark er anderledes end udlandet. Jeg prøvede at gøre det samme med Esbjerg med Lukas Radetzky. Vi havde direkte dialog med Manchester United, og jeg lagde ikke sjov på, hvorfor jeg satte ham på hold, fordi Esbjerg var konkursen nær, og hvis vi kunne redde en stor spillerhandel, der ville jeg sætte ham på hold, men det lykkedes så bare desværre ikke, og derfor har Brøndby en god målmand i land. Ja, vi takker på det. Det er faktisk lidt en dimension, der måske er sådan relativt ny i Danmark. Træner, han skulle bare vinde næste kamp, og så er det sgu mig som sportsdirektør, så skal jeg, må jeg kigge lidt længere. Vi har i øjeblikket en spiller, som shiner rigtig meget lige nu, en Pion Sisto. Der er naturlig interesse for ham. Hvem? Med Sisto Pisto der. Han er jo en spiller, hvor der selvfølgelig sidder en række klubber lige nu og kigger. Men hvis jeg vurderer, at i hans udvikling lige nu, der har han brug for at få en forståelse af, at han spiller ikke op til det, han skal, så sidder han på bænken. Glenn, du vil jo hellere beholde ham og tælle ham. Hvis du skal være helt ærlig. Selvfølgelig. 100%. Ja. Og i og med, at du sætter ham på bænken, så er der en mindre sandsynlighed for, at han bliver solgt. Jeg tror bare, vi alle sammen ønsker både en sportsdirektør og en træner, der tænker på helheden. Jeg ved jo godt, der kommer A Day Tomorrow, men hvordan skulle de prøve på at dæmpe omverdenens forventninger, når det var sådan, at de havde toppræsteret så meget, som de havde sidste år? Men altså på et sådan ledelsesmæssigt plan, altså det er, hvor skal vi hen af som klub? Ja, nu har vi ledelsen i OB, de sidste halvandet år i hvert fald brugt udelukkende tid på at slukke branden. Der har været nogle feriepengesager, der har været nogle overenskomst. Men nu er vi sgu ude på den anden side, hvor vi har en sund økonomi. Nu skal vi til at træffe de der beslutninger. Hvad er det for nogle projekter, vi skal løbe efter? For der er ret mange projekter. Spillergangen ser ud, som den gjorde i 97. Og banerne og CRM-system hos salgsorganisationen. Så hele den der mangfoldighed af projekter, som bare ligger lige for, nu skal vi i gang i dem. Men hvilke skal vi løbe efter? Hvor er det, vi skal hen med vores klub? Det er en fair ting, men altså, Ken Nielsen vinder ingen... Men der er ingen kampe ved at få lidt flottere mursten eller et flottere toilet. Jeg synes sådan, mere sådan sportsligt, så er det efter vi bliver mester og pokalvinder, så er det ligesom at skulle komme i sync med forventningerne for omverdenen. At der er den sammenhæng imellem den økonomi, du smed ind, og det, der kommer ud resultatmæssigt. Så det, vi lavede sidste år, burde egentlig ikke kunne lade sig gøre. Det kan lade sig gøre, fordi vi har nogle spillere, som er peaked. Vi har egentlig lavet nogle gode kontrakter, fordi det er nogle unge spillere, som er kommet op for vores egne. Så en af de effekterne ved at blive mestre, det er også, at spillerne også finder ud af, at de er mere værd. Og der er så næste kontraktforhandling er selvfølgelig meget dyrere. Og der kommer også til at helt sikkert være nogle beslutninger, som ikke vil være så populære. Jeg synes i den grad, at Allan Gaarder, han har løftet opgaven som sportsdirektør i OB. Det er en anderledes kommunikerende Allan Gaarder i forhold til den måde, vi kommunikerede på, da vi spillede. Udefra virker det som om, at der er kultur i OB, ikke? Det er noget af det aller vigtigste. Udefra virker det også som om, at Ken Nielsen er en fuldstændig afgørende person i det. Frygter du ikke den dag, han ikke er der? Jo, fordi Ken er enormt dygtig og enormt respekteret, og jeg har et super godt samarbejde med Ken. Men det hænger ikke op på Kent. Altså, jeg vil sige, den kultur, som jeg mødte, da jeg kom ind i svingdøren i OB 1997, det skulle altid være der. Og der har jeg simpelthen fundet ud af, at det er ikke sådan alle steder. De spillere, vi har snakket med op for OB, de ser kun OB som deres option. Og nå dertil at få skabt sådan en kultur i en klub, det må jo være enhver sportsdirektørs drøm. Det er jo et eller andet sted fuldstændig fantastisk, og det er smukt. Fordi vi lever i en verden, hvor pengene styrer. Vi har snakket om det mange gange, hvor spillerne er villige til at skippe alt for at få en bedre kontrakt. Det er det, som du skal være med til at flytte Brøndby til. Fordi hvis det er sådan, at du går 15 år tilbage, og du går 20 år tilbage, så var det virkelig sådan, at når Brøndby de åbnede tegnedrengen, så ville alle til Brøndby. Jeg kunne godt tænke mig at få nogle fif, ikke? Så sidder vi i Brøndby.
Vinterpausens største udfordring. Og der står OB på. Det bliver selverkendelsen. Det bliver at simpelthen gøre sig selv klart, at det er hver eneste kamp, der skal slås for livet. Klart, i OB's situation, så skal man have en strategisk overvejelse om, om der skal gøres noget ekstra på transfermarkedet, fordi man skal selvfølgelig være ansvarlig over for, at OB er et bundhold lige nu, og derfor skal der kigge på det med ansvar. Det er selvfølgelig klart, at jeg skal lave en indstilling til, hvad jeg mener sportsligt, men i sidste ende skal jeg have respekt for økonomien. Jeg har egentlig taget en kamp op med Jesper Hansen, vores sportschef. Det, jeg har sagt, da jeg tiltrådte i OB, det var, at der er et uforløst potentiale i den her trup, og det står jeg egentlig ved. Og det gælder både på dem, der spiller i start af 11'erne lige nu, men det gælder så sandelig også dem, der ligger fra nummer 11 og så til nummer 25. Ove, mit indtryk, virker bedst i en klub, hvor han har nøglerne, hvor det er ham, der bestemmer alt. Når du siger, du skal styrke dig indenfra i holdet, så er det også et udtryk for, at der kommer ikke noget udefra, der ikke kommer. Altså, det er jo stadigvæk OB en fase nu, hvor der skal spares. Jeg kan bare sige, at det budget, OB har, er der ingen undskyldninger for at lægge bunden. Er det noget, du vil sige, når det er, som du siger, det der med budgetter? Hvor ligger I? Altså, ligger I i midten, eller? Jeg tror, vi lægger en bedst handel. Med budget til spillerlønninger? Ja, det tror jeg også, vi gør. Hvem er? Han kan gøre et på træningsbanen, men når kampen den kører, så er det ud af hans hænder, så er det spillerne, der skal gøre det. Og de spillere, han har nu, der kan man stille spørgsmålstegn ved, om de er gode nok. Hvordan har du det med det, at du skal bygge noget op af det potentiale, du råder over, en kultur, og så ved spillerne, at du kun har kontrakt til sommer? Det handler helt og holdende om, hvordan du arbejder med spillerne, og om de har tillid til chefen, og man hele tiden går forrest og så videre, og de kan mærke, at man brænder for det. Jeg har altid sagt, at pege fingrene ind mod dig selv. Altså, dine medarbejdere, de bliver som en spejlbillede af dig selv. Og det har tit sagt også, hvis der er nogle spillere, der er trådt ved siden af, har du virkelig klædt dem godt nok på? Fordi i sidste ende, så er der jo cheferne, der skal uddanne spillerne. Vi kan helt sikkert blive ved med at snakke hele eftermiddagen, og det kunne også være hyggeligt. Men jeg ved jo, at der er nogen af jer, der kører et sådan relativt stramt program, og nogen har måske også mere grund til at gå hjem og kigge på stillingen end andre. Mit forventning, det var, at der nok havde været lidt mere snaps. Jeg vil sige, at omkring eksperterne i dag, så var det egentlig forbavsende stille, de var. Jeg kunne godt tænke mig, at Glenn Riddersholm, han fik trænet lidt armmuskler, så han næste gang han skulle løbe med det der store flag, at han så kan holde det. Så lidt mere snaps, og måske lidt mere med Dill Aquavit. Held og lykke med foråret, der kommer. Glædelig jul, alle sammen. Glædelig jul. Det er smukt.